Vi skal opleve, hvordan at Guds kraft manifesterer sig. Halleluja, når den hellige ånd kommer over jer, så skal I få kraft, tak og lov. Ikke til at være malere og sygeplejersker, men til at være mine vidner. Halleluja. Til at være mine vidner. Og jeg spørger dig i aften, når du kommer ind i det område af dit liv i kristenheden, hvor du oplever det der, at Guds rige består ikke i ord, men i kraft, tak og lovprise. Er du begyndt at vandre i den kraft, som kun han kan give? Er du begyndt at vandre i det, som han har sendt ned over dit liv? Er du begyndt at vandre i det, som han har lagt på dig? Det som han har talt til dig om. Bibelen siger, at troen kommer af det du hører, og det kommer i kraft af Kristi ord. Og halleluja, når vi når derhen, hvor vi oplever troslivet begynder at fungere i vores liv, så vil vi komme til at se. Ja, se. Så vil vi komme til at se, hvordan vi skal gå ind i ordet. Og så skal vi opleve et ords effekt på vores liv. For den samme troens ånd, som er i ordet, det er den ånd, som, eller det er den tro, som er i os. Halleluja. Der er ingen forskel på den tro, som er i den her bog, og så den tro, som befinder sig i os. Tak og lov og pris. Halleluja. Når du kom til at tro på Jesus, så kom du ind i et helt nyt liv. En helt ny oplevelse af, hvad Gud kan gøre i dit liv. Og hvis du begynder at henvende dig til ham, hvis du begynder at lære at fylde med den ånd og den kraft, halleluja, så skal du opleve livet, det begynder at blomstre. Du skal opleve, at den tjeneste, du har, det bliver noget helt nyt for dig. Og du begynder at tænke ved dig selv, hvordan fik jeg tag i det her? Det skal jeg sige dig, det er fordi, det er langt fra nogen af os. Du kan bare gå ind i Efeserbrevet, så kan du læse af den samme kraft, hvor med Gud oprejste Jesus fra de døde. Den er virksom i den, der tror, halleluja. Den er virksom i den, der tror. Der står ikke, at du har en kraft i dig. Der står, at der er en virksom kraft, halleluja, som er virksom i dig. En kraft fra himlen. En kraft, den samme som Gud brugte, da han oprejste Jesus fra de døde. Og den er virksom i os, tak og lov, pris. Ikke fordi vi har fortjent det. Ikke fordi vi har levet et pænt og smukt liv. Men fordi vi har taget imod Jesus som vores frelser. Den kraft, hvor Gud oprejste Jesus fra de døde, er virksom i den, der tror. Hvor mange troende er der hele i aften, det var mig, jeg skal overse. Jeg vil gerne erkende, at jeg tror på Jesus. Og Bibelen, den fortæller mig, at når jeg tror på Jesus, så findes der en virksom kraft i mit liv, halleluja. Og det betyder, at jeg kan begynde at gøre undergærninger. Jeg kan begynde at virke i navnet Jesus, og begynde at se, at Guds kraft manifesteres, tak og lov. Bare fordi jeg er en troende, der står ikke andet. Der står den kraft, hvor med Gud oprejste Jesus fra de døde, er virksom i den, der tror. Der står ikke, at det er en kraft, der bliver virksom. Nogle gange, så kan vi sidde og læse i Bibelen, se hvad Jesus gjorde, disciplene gjorde, og så kan vi tænke ved os selv, åh, hvor ville jeg gerne ind i det her, men virkeligheden er, at når vi sådan som dem, så er du et troende menneske, og Bibelen siger, at når du tror, så findes der en virksom kraft i dig. Amen. Den samme kraft, hvor med Gud oprejste Jesus fra de døde. Halleluja.